Kronprinsesse Mary får så her en karuseltur i Tivoli, efter netop at have modtaget Rasmus Klump Prisen for sit arbejde med at forbedre børns vilkår. Tak for prisen. Som jeg ser som en anerkendelse af Mary Fondens frimærkeriprogram. Et program, som er med til at skabe et godt og trygt institution og skoleliv for vores børn. Som sagt, frimærkeri er målrettet de 3-8-årige og handler om at forebygge mobning fra tidlig børnehave og op igennem indskolingen. Gennem programmet lærer vores børn at forstå, hvad det betyder at udvise tolerans, respekt og omsorg for hinanden. Og programmet giver dem mod til at se fra over for mobning. Rasmus Klump-prisen 2009 kunne gå ubeskåret til fri for mobberi med håbet om, at vi sammen kan fortsætte at arbejde for, at flere af vores institutioner og skoler får en kultur, hvor mobning kan ikke trives, kun vores børn. Mange tak for prisen. Udover diplomet her, består prisen af 25.000 kroner, som altså går ubeskåret til Mary Fondens Fri for Mobning-kampagne.